Vi skal med fotosyntesens lysproces, og det er den proces, vi ser til venstre her. Og det sker ved, at der kommer lys og H2 ind, eller vand. Og så kommer vores affaldsprodukt, som er O2. Og det går ud på, det er, at vi skal have ATP og NADPH videre over i mørkeprocessen, som vi fortæller om senere. Og det er lysprocessen overordnet. Og det starter med, at der kommer noget lys, og så eksilteres der to elektroner, som flyver herop, og så er det så to elektroner i underskud, og så dannes ved, at der spaltes noget vand. Affaldsprodukt det er. Men de to eksilterede elektroner, de er videregivet som elektrontransportører, plastokonon og plastotynin. Og elektronkomplekset typen B, hvor der dannes SNP. Og hen ad vejen her, så mister elektronerne noget energi, og den energi bruges på at opbygge H+-gradienten, som bruges ud af til at danne det her ATP i ATP-syntesen. Hernede eksilteres der igen to elektroner, og herfra der igen transporteres til videre med elektrontransportører. Og her bruges energien så ikke til at danne H+, men til at NADP+ sættes sammen med samme H, så vi får NADPH. Og her ser vi lysreaktioner dannes med ATP, hvor vi har vand, der spaldes hernede, så der er to H+ hernede, imens der kommer elektroner herop. Og når der kommer sollys ind, så vil der også komme to H+ ind. Så vil den her elektrontransporter danne med en PH. Så kommer der to H+ hernede, så siden har to i forvejen, så bliver det 4 H+, som går ned til ATP-danningen. Ja, og så sker det, at elektronerne fortsætter herover i plastotynin, hvor de hver gang på hvert trin mister noget energi, fordi de her de er specialiseret i lige præcis at komme til det energiniveau, som elektronerne har på det tidspunkt. Og så fortsætter elektronerne herover til fotosystem 1, hvor der er frigivet noget energi, og så er der her underskud energi, som så kommer ind via lys, så der kommer flere elektroner. Og det energi, som elektronen så mister, gør, at der er energi nok til, at NADP kan sættes sammen med H+, så der dannes NADPH. Og hele den her proces, den sker i thylakoidemembranen.